Ej, du skal ikke filme gratter op. Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. I dag der skal I høre 10 facts om FDF. Fact nummer 1. FDF blev stiftet den 27. oktober 1902 af Holger Tårnø og Ludvig Valentiner på Frederiksberg. Fact nummer 2. FDF er Danmarks ældste uniformerede korps. Fact nummer 3. FDF stod i starten for Frivilligt Drengeforbund Frederiksberg. Men efter at flere kredse kom til, så ændredes det navn til Frivilligt Drengeforbund. Fact nummer 4. Efter FDF og FPF blev slået sammen, skiftedes navnet til Frivilligt Drenge- og Pigeforbund. Fact nummer 5. Dronning Margrethe den anden er FDF's protektor. Fact nummer 6. FDF's formål er at møde børn og unge med evangeliet om Jesus Kristus. Fact nummer 7. Det er ikke et krav, at man tror på Gud for at være medlem af FDF. Man lærer de kristne grundfortællinger for selv at kunne tage stilling til dem senere i livet. Fact nummer 8. FDF's ambition er at give børn og unge et ståsted at møde verden fra. Fact nummer 9. FDF er inddelt i 8 landsdele. Se her. Bare sæt det op foran mit ansigt her. Fact nummer 10. FDF ejer Friluftscenter Sletten, som er et naturområde på ca. 795.600 kvadratmeter. Det svarer til ca. 852.733 liggeunderlag. Tak fordi I så med i den her video. Hvis I derude har en idé til, hvad vi kan lave 10 facts om næste gang, så kan I lige skrive en kommentar hernede. Og ellers så husk at like videoen og subscribe til vores YouTube-kanal og tryk også lige på klokken, så får I notifikationer, hver gang vi lægger en ny video op. Og ellers så ses vi bare i vores næste video. Hej!